Nu skal vi søge i databasen Faktalink, som indeholder en masse informationer og gode artikler om forskellige emner. Jeg kan vælge at gennemgå temaerne, og hvis man klikker ind på temaerne, så kan I se her, hvad det er, man får frem. Temaerne er grupperinger af informationer, hvor man kan se nogle forskellige ting. Her er noget om danskfaget, der er noget om 1970'erne, og der er noget om USA. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvad der findes om USA. Jeg klikker mig ind og kan nu se her en kort beskrivelse af, hvad det her tema det handler om. Og når jeg kommer længere ned, så kan jeg ret hurtigt se her, at alle de her blå overskrifter, det er faktalinks, altså informationer om forskellige ting, der er foregået i USA. Og hvis jeg nu er optaget af præsidentvalget i USA, så kunne jeg vælge at klikke mig ind her og se, hvad der står. Så kan jeg se her, nu er jeg kommet frem til mit faktalink, og der er rigtig mange informationer. I højre side, der har jeg en kapiteloversigt. Det vil sige ligesom en indholdsfortegnelse i en bog. Jeg får altså her lige en rækkefølge af, hvad er det egentlig for nogle kapitler, der er i den her artikel, og hvad er det, jeg har brug for. Så kan jeg igen klikke mig ind, fordi jeg kunne godt tænke mig at sige, at det er præsidentvalget i år 2016, jeg gerne vil vide noget mere om. Og så springer den altså ned og giver mig alle informationerne om præsidentvalget i år 2016. Det er en måde at finde informationer på, altså ved at gå ind igennem temaerne her på Faktalink. En anden måde, det var at gå ind under emnerne, det kan jeg også gøre, og det ser sådan her ud. Så får jeg altså en oversigt over emnerne på en helt anden måde. Hvis det stadigvæk er USA, jeg gerne vil prøve at finde noget om, så er det, at jeg går hen her og klikker på mit U her i alfabetet, og siger, at jeg skal finde noget om USA. Så kan jeg så scrolle ned og sige, nu kommer jeg ned til USA. Og her kan jeg igen se nogle temaer, der stammer fra USA. Der er faktisk lige pludselig kommet flere artikler, faktalinks med her. Der er blandt andet noget om Apple og McDonald's, som der ikke var med før. Men igen, der finder jeg også her præsidentvalget i USA, som jeg fandt under mit tema. Og så kan jeg igen klikke mig ind. Den her gang kunne det være, at jeg gerne vil vide noget om McDonald's, og så kunne jeg vælge at klikke her. Altså har jeg forskellige valgmuligheder. Det kan også være, at jeg allerede tænker, men jeg søger bare, og hvis jeg søger USA, hvad får jeg så? Og så er det, jeg kan se her, at det kommer med nogle forslag til nogle ord, jeg kan søge på, men jeg holder mig altså bare til USA og laver en søgning, og så kommer der her et resultat, hvor den lige fortæller mig lidt om, hvad mener du egentlig? Er det USA? Mexicansk migration til USA? Bander i USA? Altså tager den alle faktalink med, hvor USA optræder som et ord eller som en del af teksten. Jeg kan fortsætte min søgning ved at tilføje et ord mere, og jeg kunne jo skrive præsident. Og igen kommer den altså med nogle forslag, og faktisk så passer præsidentvalget bedre på den søgning, fordi det er det, jeg gerne vil vide noget om. Så jeg vælger USA og præsidentvalget. Så ser vi, hvad så jeg kommer frem til. Her der viser den søgeresultatet, og jeg får nu det første her præsidentvalget i USA, og det er det, jeg gerne vil læse noget mere om, så jeg klikker på det. Så er jeg tilbage, som jeg var på den første søgning, i min kapiteloversigt, og her kan jeg altså gå ind og vælge, hvad det er. Og jeg får en lille intro og nogle emner på, hvad er det egentlig, jeg har valgt her, og hvad er det, det handler om. Og så kan jeg ellers gå i gang med at læse og bruge informationerne her, og jeg scroller bare hele vejen ned, fordi så giver det mig altså en god indsigt i, hvad det er, hvordan det hænger sammen med alle de her præsidenter i USA. Der er rigtig meget information at hente på Faktalink, og nogle gange, hvis søgningen ikke fungerer, så kan det lade sig gøre at gå ind under temaer eller emner og finde det, man har brug for.